Nå, Jakob Krøyer, kunne du ikke tænke dig at fortælle os, hvad det er, der skal foregå nu? Jeg skal ned i den dejlige varme pool. Det er en meget opvarmet pool, som vi har haft kørende hele natten. Det kan du faktisk se på min ånde. Altså det vi glæder os mest til at se, det er, at han lige har snakket om, at han havde skrumpediller i forvejen. Ja. Vi har fået den her sjove idé, at den trækker sig op i maveskinnet på ham. Så nu skal han i poolen og prøve den. Han skal selvfølgelig ned og prøve vores fantastiske pool, hvor vi havde den fantastiske Sebastian Bøjken i går. Og nu trækker vi en præsending ind over, og det er en af vores dilemmaer. For helvede, mand! Den krømper nu! Sæt dig ned i vandet og få det overstået. Den kan ikke gå højt. Den skal op til. En af de ting, vi kunne have gjort, nu fortæller om det, var, at vi kunne have taget en snor og en sten og kastet præsendingen over. Men det er ikke halvt så sjovt som det her. Ned i det dejlige varme vand.